Do you dream of quick success, where failure is not an option, and you can rise straight to the top? Yes? But there is one problem. There is no elevator to success. You have to take the stairs. Wow. Jeg er klar til at tage trappen. Nej. Sådan tænker vi slet ikke. Nå. Hvad mener du? Vi tager ikke trappen, vi tager elevatoren direkte til toppen. Følgelig. Jeg er klar til at tage elevatoren. Jeg har et fantastisk tilbud til dig. Du investerer 100.000 kroner. Så får du 2 venner til at investere det samme. Og de får hver 2 venner. Ja. Boom! Så har du tjent 1 million. Er det lovligt? Selvfølgelig. Du er jo min ven. Tror du, jeg vil snyde dig? Nej. Selvfølgelig ikke. Og hvad med skat? Ingen skat. Lige i lommen. Og når du har tjent din første million, så flytter du med Anna til Dubai, starter dit eget callcenter, bliver din egen chef, online business, økonomisk frihed, 0 skat. Du bliver større end Jesper Buch. Jeg er klar på den elevator, men jeg har ikke pengene. Kan du tage pant i min lejlighed? Selvfølgelig. Men kun fordi du er min ven. Anna bliver helt vild med mig igen. Præcis. Kvinder elsker rige mænd.